Simon Hansen Kro, der kæmpede om de sekundære placeringer. Men det ser ud som om det er Nico Kro fra Falcon Team Salisund, der napper den første plads efter fuldt af Sofie Andersen fra Tømmer Team Stadig. Stadigvæk til placeringen på første og anden pladsen. Lad os se i gang. Hvem har nappet den tredje plads? Det er det nummer 8. Er det det Martin Sørensen fra Aarhus Team TT, der ligger på pladsen? Nu kan du Sofie Andersen! Nu kan du Sofie Andersen! Nu kan du Sofie Andersen! Og det er det, René. I sidste sving, der gjorde den tekniske ligestrege.